but behind closed doors, I'm a fool for your love. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Husk, min kanal ligger i linket. Og den hedder svineS.k. Så lad os se det komme i gang. Her er det kedelige sted, og her var det gamle hjemmekundskab, og nu er det sprængstofrummet, eller sådan noget, der står sådan bims. Og her, der lægger vi alt det tøj, som simpelthen er gået ud af mode. Altså, og så her er den lækre sofastol, som jeg ikke tør at sidde mig ind, fordi visse personer har skidt i den. Her er vores tavle, som vi bruger til at male nord. Her er vores stang, som lå inde i vores klasse, hvor drengene har skrevet noget pik på og sådan noget. Og så her er vores lille bord. Her er vores kælder. Og hvis I gerne vil se den, så like den her video. Og så her er vores bord. Et vindue. Og så her er der sløjt, regnalarm, tøj, fodboldbord, vindue, hånd, min jakke, bord jeg kan tvinne, og nogle ting. Et fint maleri, som en eller anden Sofus og Lukas og noget har lavet. Art Rebel, eller hvad det nu hedder. Krea. Og toilet. Uhyggelig toilet. Ja. Musik. Vi hænger vores ting her. Jeres iPad. Så er der et vindue. Igen. Mere ting, malerier på væggene. Drengenes yndlingsmaleri. Og pigernes yndlingsmaleri. Rengøringssækkernes grund. Toilet for piger, toilet for drengene. Toilet for handicappede. Bibliotek. Som I kan se, er der udvalgt af 30 milliarder bøger. Så ikke gå til de der andre biblioteker. Så går vi videre til vores store hestehoved, som vi har købt i Elgiganten. Eller vi ved ikke, hvor vi har købt det. Men det koster en tiger. Okay, så kommer vi her til sådan nogle røde dims, og vores skole er rig. Så vi har selvfølgelig money for all. Så let's do this. Og vores skole har vi haft noget urenhed, så vi må ikke gå her. Lærerrum, ekologischer, hvor er det? Lærerrum, Signe, Aulen, kedeligt, bord, stol, og så er vi kommet SFO. Det er vores nye skolekøkken. Og her har vi sløjt, eller nej, så har vi vores mælk, og vores 5. klasses mælk. Og her har vi ovnen, og her er det tavle alle hvor du siger, at man ikke må skrive på, men man skriver på alligevel. Så lad os egentlig bare komme tilbage til brandtingen. Og så går vi udenfor. Og så ser I, den er fedt. Men det gør vi. Så her er vores gymnastiksal. Anne! Vi viser lige rundt om skolen. Anne! Nu er vi på vej hjem. Så yes. Der er nogle legeplads til. Nå, der er Jesse. Vi skal videre. Kom nu, vi skal til. Eller jeg skal hjem, og hun skal til. Nå, men nu er det styr på det. Seriøst, mit kamera ikke står stille, men det er lidt svært. Ej, gå. Her har vi Nølde. Der er Sten, og her går den dem, der er mindre end os. Og her ud af vejen. Og så her er vores dejlige gård med den, som vi ikke fik bygget færdigt. En masse
juletræer og et træbærkrig. Juleslæge. Husk at følge min YouTube-kanal. Nogle hække og sådan en udgang. Okay, prøv at se. Her fortæller du sådan, hvad der er. Mur. Så er der sådan et fodboldsted. Der er også en vandmaskine og to kælderfra. Dernede ved døren, kan I se? Og døren er bus. Altså Else fra Bjerg til Sjæle. Der går vi ind, og nu er vi ude.